velkommen. Grunden til, at jeg har den her på, er, at min mor er i gang med at lave bål. Så jeg får det ind i min næse og ikke i mine øjne. Ja. Så vi er i gang med at lave bål. Her vil min mor ikke filme, så jeg må ikke filme. Du optager mig lige nu. Ja, desværre. Ja, her er den. Og vi har lige fået en ny toilet. Ja, jeg har sat blomst på det toiletbrættet. Det er skraldespanden, det er toiletpapir. 3. Min mor er i gang med at lave bål her. Jeg prøver at få den til at komme i liv. Den er død, mor, ikke? Den er død. Helt død! Nej. Mor kan lave en. Miau, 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 miau. Tak fordi I ville se med til min video. Ej, mor fik den til at lave. Ej, må jeg efter mig. Som jeg var ved at sige, like og subscribe til min video.